Erik Poulsen fra DK Waterfowl Archery Import, DKWA. Jeg vil godt vise jer og demonstrere det nyeste skud på stammen inden for kald. Og det er vores splinter nye Barnacle Hammer, altså til bramgæs. Nu har vi jo fået lov til at regulere bramgæs, og så synes vi også, det var på sin plads at fremstille et kald, som er decideret tunet ind til bramgæs. Og jeg vil lige demonstrere, hvordan man bruger det. Jamen, jeg nærmest påstå, at det her kald, det er nok noget af det nemmeste, vi overhovedet har at lære at bruge. Det, man egentlig bare skal med kaldet, det er naturligvis at holde det, ligesom man plejer at gøre med de forskellige kald. Og igen med hænderne som resonansrum. Det, man så gør i det kald her, det er, at man faktisk bare hoster ind i kaldet. Nu, bramgæssene, de har en meget stor variation af skrig og host og gøen i deres stemmer. Så det er det, man skal prøve at fremstille ind i det her kald. Men man hoster faktisk ind i kaldet. På forskellige måder med varierende dybde og varierende kan man sige grovhed i sin stemme. Samtidig med at man åbner og lukker fingrene. Så jeg prøver lige at vende den om og puste ind af bagsiden. Vender den om, puster i den rigtige ende af den. Grunden til, at jeg kommer med så mange forskellige lyde, det er jo fordi, at bramgåsen larmer jo ret meget. Og enhver, som har observeret en flok bramgæs kommer flyvende, kan tydeligt høre, at I nærmest skriger i munden på hinanden med varierende lyde. Og det er altså det, man skal prøve at frembringe i det her kald. Man skal altså forsøge at lyde som en flok bramgæs. Og hvis man så oven i købet har suppleret op i sin almindelige opsætning med måske 6 eller 8 af vores nyeste bramgåse lokker, så er det ligesom om, så går det hele op i en højere enhed. Men prøv det kald her. Det er meget nemt at bruge, og det er super effektivt. Vi har testet den allerede nu her, og vi er meget begejstrede for vores nye kald, Barnacle Hammer, altså kaldet til bramgæs.